Johan, vi har givet vores fanpost på Facebook og Twitter mulighed for at stille spørgsmål til dig. Som teknisk direktør, der har du jo mange kasketter på, kan man sige, flere arbejds- og ansvarsområder. Første spørgsmål fra Bent Johan Poulsen. Han spørger, om vi skal vende os til en 3-årscyklus, hvor holdet ender med at peake, og vi så sælger ud, hvorefter vi starter forfra, såsom i år. Nej, det er absolut ikke hensigten, at det skal være sådan. Jeg forstår godt spørgsmålet. Jeg kan godt se, at vi i sommeren 11 har en stor afgang af spillere. Der var en del spillere med kontraktudløb på samme tid. Vi havde på det tidspunkt mulighed for at jagte ekstraordinære resultater, blandt andet at gå videre fra Champions League. Og derfor valgte man at holde sammen på en gruppe af spillere, hvilket jeg synes har været givet for FC København, virkelig at få skubbet til overlæggeren på det tidspunkt. Og i sommer stod vi lidt i en anden situation. Vi havde en del spillere igen, godt nok med udløb, men også med nogle spillere, vi fik nogle bud på, der var lidt langt fra startopstillingen. Men meningen er i FC København, at vi hver år skal helst blive danske mestre. Og vi vil også meget gerne kvalificere os endnu oftere til Champions League. Og det gør man ikke ved at have cykluser af 2, 3 eller 5 år. Det gør man ved at have et stabilt flow i truppen, og det er det, som vi sigter mod. Frederik Højlund, han spørger lidt ind til måden at spille på, at man jo i mange år har kørt med det her 4-4-2-system i FC København. Og man spørger, om man kunne forestille sig, at den taktik, kan man sige, vil blive skiftet ud. Måske han foreslår en 3-5-2-system, om det kunne give ny inspiration. Igen vil jeg sige, at jeg synes, at der er nogle skrøner nogle gange om os, at vi kun spiller 4-4-2. For det første bliver jeg nødt til at slå fast, at det eneste tidspunkt, vi snakker om formation, det er, når vi forsvarer etableret. Og der tror jeg, at rigtig mange hold dækker op i 4-4-2. Det gjorde Spanien, da det blev europamester. Det vendte Real Madrid om sidste år, gjorde igennem det meste af forårssæsonen op mod deres Champions League-sejr. Offensivt, jamen, der snakker vi ikke så meget om formation, der snakker vi mere om typer. Og der synes jeg, at vi har gennemgået en stor udvikling i FC København, hvor at vi tidligere havde nærmest spillede nogle gange med 4 centrale midtbanespillere. Vi spillede med folk som Hutchinson som kantspiller, William Kvist var kantspiller. Nu, når vi snakker kantspillere, så er det jo mere vingtyper. Vi snakker Daniel Mamukwa, Roig, Nikolaj, Kantaniklis, Vaskim, alle de spillere. Helt andre spillere. Og vi spiller lidt mere med en angriber, der opererer lidt mere i mellemrummet. Det har vi gjort i mange kampe. Vaskim har spillet der, Nikolaj, Steve. Og det vil sige, for os, når vi angriber, hvis vi endelig skulle putte tal på det, hvilket vi ikke er så glade for, så synes jeg mere, at vi spiller noget 4-2-3-1, hvis vi skal putte formation på. Så der står ikke nogen steder, at vi skal spille 4-4-2. Vi mener selv, at vi i halvdelen af kampene i år i hvert fald har spillet 4-2-3-1. Vi har også på et tidspunkt byttet om at spille med 3 i bagkæden oppe i Aalborg i anden halvleg. Det var også noget, vi trænede på som alternativ før Leverkusen-kampene. Så vi prøver at sætte det hold op i den formation, hvor vi mener, at spillernes spidskompetencer bliver bedst sat i scene. Men der, hvor vi ikke kommer til at lave så meget om, det er mere på sådan hovedtrækken i spillestilen i forhold til, vi er zoneorienteret, i forhold til, vi har kort afstand i holdet. Alle de ting, som er kendetegnet, det vil stadig være kendetegnet. Hvilken formation, det er mere op til spillernes spidskompetencer. Jakob Lystrup har næste spørgsmål. Han spørger, hvilke klubber i udlandet leder I efter inspiration efter eller erfaringer fra? Både med hensyn til talentudvikling, men også til måden at spille på. Jamen, vi forsøger altid på alle områder at forbedre os. Vi forsøger at søge inspiration rundt omkring. Blandt andet har vi jo i sundhedssektoren nu hentet Dave Cosgrove ind for Fulham, som kommer med tung Premier League-erfaring. Det er selvfølgelig fordi, at vi gerne vil have inspiration. Vi tror, at Dave kommer til at bidrage rigtig meget til os. Vi er sikre på, at vi kan lære ham en masse. Så det er en måde på et område i forhold til spillestil, jamen der tror jeg, at det er vigtigt, at man holder så meget for øje og se en masse international fodbold. Både jeg selv, Ståle, resten af trænerteamet, vi ser så meget international fodbold, vi overhovedet kan, om det er fra England, om det er fra Tyskland og fra Spanien. Jeg tror, at alle jo har været en lille smule inspireret af Barcelona på et tidspunkt, i forhold til genpres eksempelvis. Vi snakker selvfølgelig om, hvordan spillet udvikler sig.
både i forhold til formationer, som vi talte om lige før, i forhold til, at der er mange hold, specielt i lidt sydligere Europa, som er gået over til at spille mere tre midtstopper og to wingbacks, som er noget taktisk, som er spændende. Så der er også en tendens til i øjeblikket, at folk forskellige hold bytter lidt mere formation, både fra kamp til kamp, men også inde i kampen ændrer lidt mere formation. Og alle de ting er noget, som vi studerer og diskuterer, og nogle af tingene bliver man inspireret af på den måde, at man har lyst til at forsøge at eksperimentere med det på vores hold, og noget af det tænker man, det kan man ikke bruge så meget af. Men på alle områder, om det er så spillestil, om det er så sundhedssektormæssigt, om det er så i forhold til nye måder, i forhold til scouting og rekruttering, vi kommer tilbage til talentudvikling. På den måde kigger vi ud over grænserne og ser, hvad er det, der præsterer rigtig godt inden for de forskellige ting, og forsøger at finde ud af, hvad er det, der gør, at de er dygtige, og så lærer fra det. Hey, hvad så? Ses vi til næste hjemmekamp? I kan købe billet lige her. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.